Det er TV-avisen. God aften. Ja, nu kommer nyhederne. Fanta rød. Eller som nu den hedder. Exotic. Exotic. Hvad hedder den? Exotic. Nå, okay. Er den bedste solvand nu til dags. Det er alle muligt siger, at den smager af sommer. Og man bruger den også strik til sommer. Den er rigtig god, siger den, og den er den bedste solvand lige til tid. Og her kommer der nogle klip for, at vi har spurgt. 1000 folk faktisk, vi har selv talt med. Her kommer I til at se den. Nå, ja, hej. Hvad synes du, ved godt, den der sodavand der, Exotic, jeg fandt det Exotic, er god, eller hvad? Den er rigtig god. Ja, men hvornår drikker du den? Om sommeren. Om sommeren, ja, kan I se, det var rigtigt. Når du er forkølet eller sådan noget, hvad drikker du så? Jeg drikker varm te, men jeg altid bagefter, så drikker jeg Fanta Exotic, fordi det hjælper rigtig meget. Ja, men tak fordi du lige var med i det der indslag her. Så ja, tak. Og nu kommer der et til klip. Men ja, er noget galt lige nu? Ja, men vi må vi må lige nødt til at vente, for der er lige noget galt lige nu. Så vi må lige vente lidt. Nu til reklamerne. Yeah. Og et fantastisk spil lige nu til dag. Hej. Og nu kører den vist igen, eller gør den? Ja, det gør den. Nå, okay. Godt. Her kommer det. Nå, er du blevet forkølet? Ja. Hvad drikker du så, når du er forkølet? Te, men det er ikke helt for, jeg tror Fanta Exotic er meget bedre for. Det hjalp mig sidste år, så det er det, jeg skal tage i dag. Ja. Profit. Og hovedsost. Men hvad synes du den, sodavand smager af sådan sommer og efter, sådan i årstider? Efter sommer. Ja, men tusind tak, for at du gad være med i det der indslag. Nu må du hellere komme hjem i seng og få noget Fanta. Ja. Hej. Ja, som I kan se, så havde vi ret med det der. Men det var kun 2 af klippene. Men der er flere af dem. Det kan I se på vores hjemmeside. www.ingenting. Og her kommer kameramanden. Damen. Okay, ja. Men vi skal lige have fundet den anden nyhed her. Nyheder. At Sherlock Holmes er den dårligste serie nu til dags. Der er faktisk nogen, der gør oprør mod serien. Den er ikke god, og den fylder nemlig Barnabys tid. Kommissær Barnaby. Og den elsker alle. Sherlock Holmes er ved at blive en ren serie, og det er den allerede. Der er nemlig nogen, der har gjort oprør mod den. Så nu kommer jeg lige til at se den, der gør oprør mod den. Nå. Er der nu erfaring med den? Det må jeg altså til at lave! Prøv lige op i Europa lige. I må altså til at lave det der videoklip noget der, så man ikke hele tiden kan gå i stå. Ja, tak. Ja, det sagde jeg, det skulle de nok få lavet. Men ikke lige nu i vores tv-undsættelse. Og nu ser Nå, okay, det er du ude igen, så nu kigger vi. Sherlock Holmes er en ond mand, der elsker Barnaby, og nu er han væk. Fuck det! Barnaby, du styrer det store der! Fuck ham, Sherlock Holmes, mand. Din søster er så skide ring. Hvorfor du på det? Ja, og det var så det. Og nu kommer kameraet pænt igen. Ja, men det var så den nyhed. Det her det er et nyhedssommerråd, men nej, det kan man ikke bruge mere. Nyheder. Bertram, hvis jeg har hørt den gamle seriebog, som jeg stadig er her nu. Bertram er en fantastisk sjov og god bog. Jeg vil råde til, at derhjemme, at I køber nogle Bertram-bøger.
fordi de er rigtig gode. Nyheder. Og så igen her er der nyhed. Alarmer sættes i bøger. Så I kan ikke tyve, som hører med nu, hvis I gerne vil stjæle en bog, inden for en boghandler eller sådan noget. Gå ud med en bog. Det kan jeg ikke. For så siger det med tekniske problemer. Det kommer igen. Godt. Nå, og I kan lige se et billede af den. Kan I se det? Kan I se det? Sådan et beskyttet billede. Jeg skulle se det her. Man kan godt lige se omgivelserne. Hvis man kigger mod lys her, så man peger mod lys, så kan man godt se den. Kan I se den? Ja. Godt. Det er det, der sættes ind i bøgerne nu. Og det var så nyhederne her. Så nu til vejrudsigten med Malou Løvgren lavet. Ja, der er lige teksten fejl. Signaler ryger! Forbindelsen er kommet igen. Og nu, som jeg har sagt, nu til vejrudsigten med Malou Løvgren lavet. Hej. I dag, som I kan se, meget overskyet. Lidt sol. Senere på dagen kommer der regn. Kæmpe byer. Og voldsomt blæsvejr. Som I kan se lige nu, kører der biler rundt. Og dem inde i bilerne har toppe og shorts på. Men hvorfor egentlig toppe og shorts, når vejret er sådan? Fordi at shorts er den nye måde. Men vejret. Lige nu er de her slags blomster blevet den bedste slags til at plante i denne årstid. I foråret kommer der et vanvittigt voldsomt snevejr. Ja, jeg ved hvad jeg tænker. Det er for tidligt. Men vores vejrscanner siger det. Og du ved, hvad man siger. Man kan altid stole på den. Så. I morgen bliver der meget skyet vejr med små byer. Tirsdag, stor solskin. Onsdag, kæmpe byer. Torsdag, mega sol. Fredag, regn. Lørdag, regn. Søndag, overskyet med lidt sol. Nu vender vi tilbage til Clara med det nye her, som er sport. Som arbejdssporten, ja. Vi ses derude. Og husk, hvis vejret ikke er kommet, som jeg sagde, ingen rasenho skal komme og ødelægge vores nye hovedsendested. Der var det nye værsted. Nu går vi så hen til Clara med det nye her, som er ved sporten. Ja, hej. Som respons ud, jeg ved godt, vi ikke har sige noget, det som vi plejer. Men det er fordi, som jeg havde sagt, der er meget overskud nu, så er det ikke så godt til. Men her er et lille tekstprogram, som I kan se på www. Men nu viser jeg også bare et kort stykke af det. www.ingenting. Og ja, der kan I gå ind og se det. Og her er det. Ja, så er det en smagsbrød. Men det der Tour de France, det er ikke. Den, der vandt, det ved jeg overhovedet ikke noget om. Men Tour de France, de cykler. Og jeg cykler sådan noget. Og fodbold, det ved jeg heller ingenting om. De gør. Og der kommer et nyt spil, så jeg prøver lige at hente det. Prøv lige. Tekniske problemer! Og det kommer, jeg ved med at komme. Skal jeg lige så stille? Og det kommer. Ja, det er
Og så gør man sådan her. Og nummer 1. Og hvis du rører 1, så dør man. Og så... Det var så alt for det tossede sport i dag. Nu vender vi tilbage til nyhederne med Malou Løvgren lavet. Nyheder. Og nu kommer nyhederne. Nu kan finde sine nyheder. Ja, lige så stærkt. Og vi kører. Nu til dagens tophistorie. Mærkelig væsen set i Topstrup. Et lille mærkeligt væsen er set vende rundt på landet. Måske er det et rumvæsen. Væsenet har en lille kjole på og hvide sandaler og brunt hår og er lidt skørt. Alle jer, som måske har set det mærkelige væsen, skal træde rundt, hvis I virkelig ved, ring til dette nummer 555 2229. Og hvis ikke du kan få fat i det nummer, så skriv til 31 2 6 9 10. Top 25 vits historie, som kommer i hver vores program. Supermor laver bacon med øjne og pølser med bagen. Rapport er klar. Ja. Vejrudsigten blev sagt forkert, så der var 25 grader. 24 til 25 grader med vind fra nordvest. Nordvest. Og lidt skyde. Danmark, som går lige over Aarhus og Odder, det har været rygende midt imellem hele ugen. Det var alle nyhederne på denne gang. Vi ses næste gang. Vi ses. Ja, og den der filmede var Malou Løvgren og klar med det nu kan det gå.